hurtigt over bunden. Let's go, der er fart på den her. De kan slå tiden og rekorden. Der er fart på, okay. Der er fart på. Ja, forbi Kolonihøjen. Det gør de. De kommer på vinden nu. Op på vinden. Nej. Der var hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja tak, nej tak, ja tak. Ja, der er fart på, okay. Det ser godt ud det her med. Forbi Kolonihøjen. Op over vinden. Ja tak, ja, og de klarer den, nej. Okay, I har den, drengen, I har den. Jeg tror på, ja, over, ja, godt klaret forbi. Nej, det gør jeg ikke. Okay, det er god fart. Henover forbi Kolonihøjen. Der møder de. Nej, Cykle dem ned. Okay, god fart over bomben. Forbi Kolonihøjen. Ja.